dag bliver det lige en kort video skudt på fart. Jeg vil gerne inspirere dig til ikke at sørge for, at du er for nem at manipulere eller for let at købe for kunderne. Hvad mener jeg så med det? Jamen, man kan nogle gange godt blive selvfølgelig beæret, når der er en kunde, der vil købe en større mængde af en. Eksempelvis, eller der kommer generelt bare en ny kunde, som gerne vil en af ens produkt. Og det kan være, at det drejer sig om, at de lige pludselig vil gerne indgå et større forløb, eller en større mængde rådgivningstimer eller produkter. Og så kan kunderne jo godt også tænke, at så har vi noget at presse prisen med. Det er selvfølgelig fair nok, at man i gang med skal give lidt i rabat, men prøv om du kan tænke helt generelt altid win-win. Hvordan kan det her være en god start for jer begge to på den her relation? Fordi jeg tror på, at den måde, man indleder et nyt kundeforhold på, det er meget afgørende for resten af forløbet. Så det vil sige, hvis man starter med at være banket rimelig meget i bund i forhold til ens pris, og dermed det overskud, man har på den givne ordre, jamen, så vil det ligge som ligesom en undertone i ens forløb. Så tur og spil tilbage og sige, jamen, hvis jeg skal på dig i møde, hvad kan du så give mig? Og man skal også huske, at man kan forhandle med mange andre ting, bare prisen. Det kan også være din betalingsbetingelse. Det kan være, at man kan snakke omkring, hvis der er noget transport ordentligt. Det kan være, at du har nogle materialer på lager allerede, som du ellers normalt ville ikke have adgang til, hvis man ikke måske var på et eksklusivt kursus eller andet. Det kan være, at du kan stille noget af det til rådighed. Så når vi arbejder med salg, så skal vi prøve at liste, ligesom, jamen, hvad er det af værdi? Ikke nødvendigvis for dig i første omgang, men hvad er det, der kan give kunden værdi? Og så skal du kigge på, jamen, hvordan kan du så gøre det, uden at det koster dig mest? Jeg havde for nylig en sag med en kunde, eller jeg tænker tilbage på en sag med en kunde, hvor ordet partnerskab blev brugt flere gange, men jeg synes egentlig, at den måde forhandlingen skrevet frem på, så var det ikke særlig meget præg af et partnerskab. Så var det mere du er leverandør, og vi vil gerne som kunde have en rigtig god pris. Så jeg synes simpelthen, der var for mange ubekendte, og jeg kunne ikke se partnerskabsmodellen i det her. Så jeg tog en stor dyb indretning, og det skal nogle gange tælle også, når man er en mindre virksomhed, eller som Stormvind jo er. Og så meldte jeg tilbage og sagde, medmindre at de virkelig ville det her som et partnerskab, så havde jeg ikke lyst til at revidere tilbuddet, fordi jeg kunne ikke se, at jeg kunne gøre andet end at udhule af min egen værdi, og jeg mente faktisk, at jeg var det værd, jeg i første omgang havde spillet ind med. Og jeg må indrømme, da jeg trykkede send, der tænkte jeg lige, er det rigtige at gøre? Og det der faktisk endte med, det var, at vi sammen udviklede en model for det her samarbejde, hvor der er fuldstændig transparens også i prismodellen og i hvad det giver af fordele for os hver især. Så det er jo det, jeg kan kalde et partnerskab. Så mit råd til dig er, selvom det er december, og der er nogen, der er sultne, så tør også en gang imellem at stille nogle modkrav til dine kunder. Også primært fordi, så mødes I på en ligeværdig banehalvdel, og ikke bare, at den pris, du oprindeligt har meldt ud, at den jo i og for sig så må vise sig at være alt for høj, hvis du meget, meget nemt kan give en klækkelig og høj rabat på den. Hvad er dine erfaringer og holdninger til det med pris? Jamen, skriv meget gerne en kommentar hernede i. Det gør Facebook-siden lidt mere dynamisk og levende. Kan du have en god dag, nu vil jeg fortsætte videre til en reception. Hej hej!